Velkommen til. I dag der tager vi kig på den her hovedtelefon fra HiFiMan, den nye Sundara. HiFiMan Sundara er en åben konstruktion, og det betyder altså, at den lægger lyd indenfra og ud, og omgivende støj og lyde vil simpelthen også gå direkte igennem kobberne til hovedtelefonen. Derfor vil det ikke umiddelbart være en hovedtelefon, man tager med, hvis man skal ud og rejse eller pendler dagligt. Den er også relativt svær at drive. Man kan godt drive den med en mobiltelefon eller en tablet-computer, men man vil simpelthen ikke drage den fordel af kvaliteten, som den her hovedtelefon faktisk kan levere. Dertil vil jeg anbefale, at man bruger en dedikeret hovedtelefonforstærker. Det behøver ikke at være nogen voldsom hovedtelefonforstærker. Det kunne eksempelvis være en Meridian Explorer 2 eller en Chord Mojo, som jeg har liggende her. Specielt Chord Mojo'en har jeg prøvet sammen med de her hovedtelefoner over længere tid, og det er en super god kombination. Blandt andet fordi, at Mojo'en har rigeligt overskud til at drive de her hovedtelefoner, og fordi at den generelt bare lyder fuldstændig fantastisk. Sundaraen den erstatter ikke direkte nogen tidligere model fra HiFiMan sortiment, men den der nok kommer tættest på, det er den der hedder HI400i. I den her nye model, der har HiFiMan dog ændret en hel del på konstruktionen. Hele den bærende konstruktion er lavet i anodiseret aluminium nu, og der er ikke rigtig nogen bevægelige dele, udover de her justeringsmuligheder, som kan justeres i 9 trin. Hovedtelefonen vejer ca. 370 gram, og de her puder, som den er monteret med, er utrolig behagelige mod ørerne, selv over længere tid. Sundaraen det er, ligesom de fleste af HiFiMans andre hovedtelefoner, en planermagnetisk hovedtelefon. Og planermagnetiske enheder bliver efterhånden brugt af en hel del producenter, både fra HiFiMan og Mr. Speakers og Odyssey selvfølgelig. De her planermagnetiske enheder det består af en 80 mm stor membran, som dækker næsten hele arealet i koppen her. Supernanomembranerne, som HiFiMan benytter, er nu 80% tyndere end dem, der sad i tidligere modeller, som eksempelvis HI400i. De her membraner de er 1-2 mikrometer tynde, og altså tyndere end menneskehår. Og på hver side af dem, der sidder en række magneter, som så sætter membranerne i svingninger. I princippet kan det sammenlignes med elektrostatteknologi, men de her planermagnetiske enheder kræver ikke ekstra strøm for at kunne spille. Nu er det jo altid svært at sætte ord på lyd, men min umiddelbare opfattelse af de her hovedtelefoner er, at de i toppen er virkelig luftige, og i mellemtonen er ret præcise. Bunden er lidt tilbageholdende i de her hovedtelefoner, og man kan måske godt savne lidt ekstra bas en gang imellem, men til gengæld så er den bund, den er ultra præcis og sidder lige i skabet. Som er typisk for de her planermagnetiske hovedtelefoner, så har man en kæmpe soundstage, og man har lidt den der opfattelse af at sidde over for et sæt højttaler, og ikke så meget sidde med en hovedtelefon på. Det giver en helt ny dimension til at lytte til musik på hovedtelefoner, og det kan kraftigt anbefales. Hvis man sammenligner de her hovedtelefoner med andre i prisklassen, så vil det typisk være almindelige dynamiske hovedtelefoner. Og der må jeg altså sige, at HiFiMan Sundara den trækker virkelig godt fra. Jeg kan ikke umiddelbart finde nogen dynamisk hovedtelefon, der spiller lige så godt som dem her, og har lige så meget værdi per krone som dem her. Hvis vi sammenligner med den næste planermagnetiske hovedtelefon i vores sortiment, så bliver det LCD2 Classic, og det er ikke en helt fair sammenligning, fordi LCD2 Classic koster næsten dobbelt så meget, som den her Sundara gør. Til gengæld så er LCD2 Classic væsentligt bedre, både på soundstage og på rumfornemmelse. Og et sted, hvor den er markant bedre end Sundaraen, det er i bunden, hvor den simpelthen har en bas, som er markant bedre. Nu har den skarpe seer nok lagt mærke til, at der ikke er noget kabel i de her hovedtelefoner, og det er altså ikke fordi, de er trådløse. Det er fordi, jeg har taget kablet af. Og kabel, det er faktisk mit eneste ankepunkt ved de her hovedtelefoner. HiFiMan har valgt at medlevere det her kabel, og det er kun 1,5 meter langt, og det er altså lige i underkanten til de fleste opsætninger, hvis man sidder derhjemme i stuen med en dedikeret hovedtelefonforstærker. Sidder man til gengæld ved sin computer og har tilsluttet en Chord Mojo eller anden lille DAC/hovedtelefonforstærker, så vil det i de fleste tilfælde jo være rigeligt med 1,5 meter, og man kan så sige, at i den forbindelse vil 4 meter kabel måske have været lidt i overkanten, og man undgår hermed lidt ekstra kabelrod på bordet. Kabel det er dog standardiseret, så det bør ikke være svært at finde et nyt og længere kabel til dem. I apparatenden der er det 3,5 mm mini jack stick, og der medfølger selvfølgelig en adapter til 6,3 mm jack også. I hovedtelefonenden der er det 2 igen standardiseret 3,5 mm mini jack stick, så det bør ikke være svært at finde et erstatningskabel.
Alternativt så kan man vælge at købe forlængerkabel. Det vil også være en ganske udmærket løsning på det her lille problem. Og så har man selvfølgelig også valgmuligheden med at bruge det kortkabel, hvis man sidder ved computeren, og det længere kabel, hvis man sidder ved anlægget inde i stuen. Vi har naturligvis HiFi-Man Sondar til demo i vores butik i Aarhus, og du er meget velkommen til at komme forbi og få et lyt. Vi har selvfølgelig også en række andre hovedtelefoner fra blandt andet HiFi-Man, Odyssey, Grado, Mr. Speakers, Focal og Audio-Technica. Så der er rig mulighed for at komme forbi og få et lyt på de forskellige modeller, både i den fælles prisklasse for Sondaren, men selvfølgelig også nogle, der er lidt dyre, så du kan få en oplevelse af, hvor meget du egentlig får ved at investere lidt mere i hovedtelefonerne. Det var alt herfra for nu, så indtil videre. Vi ses.